Kød og blod handler om 17-årige Ida, som flytter ind hos sin moster, Bodil, efter at hendes mor er død. Og i den her familie, som hun flytter ind hos, bor også hendes 3 voksne fætter. Jonas, den ældste, David, den mellemste, og Mads, den yngste. Og det her hus er fyldt med masser af varme og masser af kærlighed. Men der går ikke ret længe, før vi finder ud af, sammen med Ida, at den her familie også er gang i en kriminel aktivitet. Så det er en film, som handler om behovet for at høre til. Det er en film, som handler om fællesskabets magt. Vi lavede jo en kortfilm sammen, også støttet af DFI, der hed Nylon, hvor noget af det, vi synes var allersjovest at arbejde med, det var ligesom at skabe den her familie, som netop havde hemmeligheder, og hvor der var en ung dreng i den, der ikke helt vidste noget, der foregik med hans tante, som resten af familien godt vidste. Og der var noget med at skabe den her store familiedynamik, og ligesom se på, hvem ved hvad, og hvornår er det ligesom trygt, og hvornår er det uhyggeligt. Og hvis man har lyst til at forstærke de ting, så gav det bare ret meget mening at prøve sig lidt med, vi kalder den jo et mafia-drama, Kød og blod, og ligesom bruge de her familiedrama-elementer, men så skrue på dem. Så der er jo noget i at tale om sådan nogle grundlæggende menneskelige egenskaber, og så bare forstørre dem. Og det er det, vi gør ved at bruge mafia-genren. Altså snart man ligesom spicer alt det her med noget kriminalitet, så bliver alt bare vildere og voldsommere, og det kommer mere ud på kanten. Hvad er nu, at gå ind på? Hvad ind til? Er du klar? Er du klar? Jeg savner dig, mand. Sådan. Ingeborg og jeg er grundlæggende interesseret i fællesskabet, og den magt, som fællesskabet har. Altså, mennesket er jo på mange måder sådan evolutionært indkodet til at have behov for hinanden. Så fællesskabet er på mange måder en rigtig, rigtig god ting. Det kan skabe sammenhold, men det kan bestemt også gøre det modsatte. Altså fællesskabet er det, der skaber et dem og et os, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert, had og kærlighed, hvad der er smukt og grimt osv. osv. Og det tror jeg bare, at vi har et ret stort behov for at italesætte. Tager han stoffer igen? Jeg ved ikke. Det ved du ikke? Bodil er jo på mange måder en klassisk antihelt. Så hun er varm, hun er kærlig, hun elsker sin familie mere end noget andet. Hun er måske en løvemor i allerhøjeste grad. Men hun har også en del fejl, som hun jo ikke selv er bekendt med, deraf antihelten. Hun er voldsomt manipulerende i næsten alt, hvad hun gør i sin omgang med sin familie. Og hele den her, hvad kan man sige, den her antihelt-rolle er jo interessant, fordi hendes udgangspunkt kommer fra et rent hjerte. Alt, hvad hun gør, gør hun for at redde og hjælpe sin familie. Så på den måde er hun jo en fantastisk karakter at lege med, fordi at selvom man kan diskutere hendes moralske ståsted, og det fordav, hun bestemt har, så gør hun det grundlæggende i bedste mening. Hvorfor passer I ikke på jeres bror? Jeg har lært jer altid at passe på hinanden. Ja, vi har jo også arbejdet rigtig meget med den her tanke om, kan man lære sine børn andet end det, man selv ved eller selv kan? At det er sådan, så jeg tror på mange måder, jeg tror også godt, hun ved, at hun måske vil ønske, hun kunne give dem noget andet, men hun kan ligesom lære dem at overleve på den måde, hun har. Altså i virkeligheden er Bodil jo ligesom sine drenge og ligesom Ida, altså de er alle sammen betinget af deres arv. Og det er noget, som vi diskuterer i filmen grundlæggende. Det er, hvordan kan man bryde fri af det her, som vi ligesom er sat ind i. Og så Bodil spejler de andre karakterer, og de har alle sammen den her, hvad kan man sige, blinde vinkel, ligesom de fleste mennesker har. Man ser meget lidt med Idas baggrund. Jeg tror, der er 2 klip
fra før hun ligesom kommer ind i familien. Men der ligger ligesom hele den her baggrundshistorie. Ida kommer ikke fra noget, der er specielt varmt, hvor der er sådan meget tryghed. Så hun er sådan en, der er opvokset i et hjem, hvor tingene kan skifte. Og derfor har vi hele tiden tænkt hende som sådan en næsten hyper opmærksom karakter, der er vant til, åbne hoveddøren og lytte og finde ud af, okay, hvordan er stemningen i dag? Hvad kommer jeg hjem til? Hvad er der ligesom, når jeg åbner den her dør? Og det er klart, så flytter hun ind med den her familie, hun ikke rigtig har set. Måske da hun var meget yngre, har hun set den, men har svært ved at huske det. Og ligesom alle hendes tænder ude. Hvorfor skal hun med? Og det er forhåbentlig også det, publikum sætter sig ind i, og derfor selv bliver sådan lidt utrygge. Du skal ikke tage dig af Ida. Vi bruger Ida til at komme ind i den her familie. Vi bruger også Ida til at skabe spænding og til at forstå de her mekanismer i de forskellige karakterer. Så hun er jo, fordi at den er så subjektiv, som den er, så oplever vi kun verden igennem Ida. Det vil sige, alt det, der foregår herude, alle de der små hemmeligheder, der er, alle de ting, der foregår rundt omkring, foregår ligesom ude i periferien. Og det skaber en ret god spænding, som publikum forhåbentlig ligesom føler, når de er inde og se den. Fordi man er ikke helt klar over hele tiden, hvad er det egentlig, der sker. Hun er ikke god for dig, David. Han har selv haft nogle rigtig, rigtig gode kærester, så hvis der er en, der kan komme med et godt råd, så er det David. For eksempel morgenmadscenen, hvor Ida, det er anden gang, hun kommer og spiser morgenmad med familien, hvor at David, karakteren, får sagt noget til sin mor, som hun ikke mener er passende. Så hendes reaktion, hendes magtudøvelse, er at gå over meget forsigtigt og give ham et kys. Og der er sådan en måde at sige, okay, kan et kys være en magtudøvelse? Kan et kys være noget, som der umiddelbart skulle være en dejlig og varm ting? Hvordan giver man det en anden farve? Og det er det, vi har prøvet at gøre faktisk næsten i alle scener. Jeg bruger Ingeborg undervejs i min proces. Altså når jeg ligesom begynder at instruere, begynder at arbejde, så er Ingeborg bare en fast del af min dag. Altså jeg tror, vi talte sammen hver dag efter endt optagelse. Vi havde ligesom en meget tæt kontakt. Du var også med til møderne med skuespillerne i starten, hvor vi ligesom talte manuskript igennem osv. osv. Jeg lavede arrangement på alle scenerne på location et par uger før vi optog, hvor Ingeborg også var med. Det der med at have arbejdet med alle spillerne, at have set prøverne, og også have set alle locations, fordi man skriver jo ofte til sådan fiktive, når jeg opfinder bare, hvordan ser huset ud. Hvor hører man, hvad for nogle lyde? Hvor kommer farerne fra? Og der synes jeg, det har været enormt vigtigt at have lavet et gennemskrivning, hvor man har set alle locations, og vi har gået og sagt, okay, der er ikke en overetage. Hvordan lyder det så, når de kommer? Altså alle de der sådan ret små, taktile ting er det vel nærmest, fordi detaljerne har været så vigtige, og for det er fuldstændig gennemarbejdet. Hej Ida. Hej. Ja, det dukker aldrig rigtig op til det der evalueringsmøde, jeg indkaldte dig til. Jeg må have glemt det, eller hvad? Jeg kan ikke huske, at jeg har set nogen indkaldelse til noget evalueringsmøde. Jamen, det er fordi, det hele det foregår elektronisk nogle dage, ikke? I kan sgu da bare holde det her. Det er på vej hjem. Svært så ligger alle mine dokumenterne på kontoret, men er rigtig sødt af det. Skal vi gå, Ida? Når man arbejder på en måde, hvor man hele tiden holder igen, altså hvor man bruger det at holde igen som en måde at skabe spænding på, så er detaljerne jo essentielle. At man hele tiden har de her bitte små ting, der tilsammen giver en større forståelse af, hvad det er for nogle mennesker, vi har med at gøre. Og det kræver bare, at vi ligesom er med på, hvad der foregår hele tiden og på forkant af alle scener. Jeg tror, det fiktion kan, er egentlig at bare måske skærpe folks empati og bevidsthed, også om eget liv, og føle sig måske lidt mindre ensomme, fordi der er nogle ting, de kan genkende i de tematikker og det, man behandler. Men jeg tror faktisk også, at der er noget ved selve bevægelsen af bare at blæse et menneskeansigt op på den der skærm, i hvert fald når du er i biografen, og du ligesom er tvunget til at sidde og se på det. Det er jo meget sådan, du ved, vi spejler jo hinanden enormt meget som mennesker, når man sidder og får det. Derfor med pludselig at sidde over det i sådan en kæmpe format. Altså ligesom, vi har en hovedkarakter, der egentlig ikke siger særlig meget. Og der skal ligesom hives en pistol frem, før hun nærmest selv åbner en dør. Ikke? Altså hun er virkelig observerende. Men det der med at sige,
I kan ikke lade være med at kigge på hende. Det er også fordi Sandra, som spiller Ida, er fuldstændig fantastisk, men det er også fordi, man blæser hende derop og sætter folk ind i et rum. Der er sådan en meget medmenneskelig bevægelse i at sidde og kigge på et andet menneske, selvom det er på et lærred i 1,5 time. Med al historiefortælling, om det så er kunst, eller billedkunst, eller litteratur, eller hvad det er, så synes jeg jo, at historiefortælling på en eller anden måde kan skabe en eller anden form for debat, sætte noget i gang. Det synes jeg i hvert fald, det kan, når det er allerbedst. Det behøver ikke at være voldsomme store emner, der handler om liv og død. Det kan være bitte små ting. Det kan være, jeg har selv film, jeg har set fra, både jeg var helt ung, men som er sådan nogle scener, der bare går igen, som jeg har som sådan nogle minder, der dukker op, som jeg synes er smukke eller fantastiske. Sådan har jeg det også med bøger, jeg har læst. Ja. Der er nogle af de der ting, der sætter sig fast. Om det er fordi, at jeg har følt mig spejlet i en karakter, eller hvad det har været, det kan jeg faktisk ikke sige. Jeg ved bare, at jeg er blevet rørt. Og hvis man kan berøre et publikum med en historiefortælling, så er man på en eller anden måde lykkedes.